Når jeg ser et rødt flag smælde på en blank og vårfrisk dag, kan jeg høre det selv som fortælle om min verden, mit folk og min sag. Jeg hedder Christina Robbins og er næstformand i kredsen, og vil rigtig gerne byde jer velkommen til 1. maj arrangementet her i dag. Altså der har været en tid, jeg tror, hvor nogen har måske syntes, at det hele gik så godt, at der ikke var så meget at kæmpe for. Men lige nu har det i hvert fald vendt sig, og det er lige før det vil gå baglæns. Og de rettigheder og goder, vi har allerede opnået, de er nu under pres. Så det er i hvert fald vigtigt, at vi har en stærk fagforening til at tage den kamp op, som vi nu går i møde. Og hvis jeg blot skal nævne nogle af de kampe, vi har foran os, så har vi altså fortsat en ligelønskamp. Og som vi oplever det, så er der i hvert fald ikke politisk vilje til at gøre noget her. Vi ligger stadigvæk på en næsten sidste plads på en hvilket som helst rangliste, vi kigger på i forhold til ligeløn. Den anden udfordring, jeg vil tage op, det er faktisk det, der er sket i det her år. Det har været et helt absurd år, hvor vi har været udsat for nedskæringer og fyringer på hospitalsområdet, hvor medarbejdere rent faktisk straffes for, at de har levet op til det, som regeringen har stillet af krav til dem. Lars Løkke, han udtaler, at det offentlige skal forstå, at vi nu må være solidariske og vise samfundssind. Og som medarbejdere i sundhedsvæsenet, så tror jeg faktisk ikke, der er ret mange af os, der har problemer med at være solidariske. Det er jo en del af det arbejde, vi udfører hver dag. Det, som jeg i hvert fald efterlyser, det er noget solidaritet fra det private arbejdsgivermarked. For eksempel når privathospitaler tager 30% i overbetaling for deres ydelser, og dermed udhuler et offentligt sundhedssystem, bare fordi de kan tillade sig det på grund af nogle politisk bestemte behandlingsgarantier. Der savner jeg noget solidaritet. Og jeg rejser mig trodsigt i himlen, mens jeg gåler kraft i mit mod. Sig det flag, der nu smælder, når himlen er jo rødt som mit brusende blod. Altså blandt andet af sygeplejerskerne, som har været med til og som har holdt fast i kampen for en velfærd, som er for os alle sammen. Og i de her tider er der meget behov for, at der er nogen, der holder fast i den kamp og sætter det på dagsordenen. Og så er der noget andet, jeg har gjort. Nemlig i en tid, hvor man ind på Christiansborg lader som om, vi har ligestilling i Danmark. Og siger, at det der med manglende ligestilling, det er kun noget, der handler om muslimer og indvandrerkvinder. Der har I fået sat fokus på, at ligestilling og de manglende ligestilling, vi har i Danmark, vedrører alle kvinder i Danmark. Og at vi faktisk har 18% lønforskel. Og det er hamrende imponerende, at I har fået sat ligestilling på dagsordenen. Jeg har set min fader ranke, ryggen op i flagets brus. Jeg har lyttet og hørt hjertet banke i det stolte, befriende sus. Velkommen til dig, Østland. Tak. Altså, uanset om der kommer en ny regering eller ej, så er der i hvert fald kommet revolution i Dansk Sygeplejeråd, ikke? Fordi da jeg var i Dansk Sygeplejeråd, så havde vi ikke de her 1. majs arrangementer, så det er jo fantastisk for de personer, der står bag sådan et arrangement. Jeg har elsket det farve fra lille, da min mor tog mig op på sit skød og fortalte mig mane og stille om en fane så glitrende rød. De får det jo til at lyde som om, at det her det bliver bare super let at finde 8.000 mennesker ude i kommunerne, som sådan lige går rundt og er til overs, ude hos vores børn og vores ældre. Men reelt så bliver det netop børn og de ældre, det går ud over. Når kommunerne er færdige med at finde de 8.000 ansatte, så er det jo sådan, at der skal være nulvækst i de kommende 3 år. Og det betyder ikke, at der skal findes 8.000 ansatte, men 70.000 offentlige ansatte. Og det betyder, at for vores børn og for vores ældre, ja, der bliver det rigtig svært i de kommende år at finde en lærer, eller en pædagog, eller en sygeplejerske, eller en anden, der kan give omsorg. Fordi dem, der er tilbage, de har måske dårligt arbejdsmiljø og er gået ned med stress. Så det bliver jo ikke bare det med dem, de fyrer, det bliver også dem, der er tilbage, som skal løbe meget stærkere. Jeg har anet slægter striden,
fremtids fjerne mål. Jeg har set tralletoget i tiden, live mænd bag ved kampfanens bål. Jeg står her som sundhedsborgmester i København. Jeg ser konsekvenserne på nedskæringerne på vores plejehjem og vores hjemmepleje. Når fru Hansen bliver udskrevet fra hospitalet 5 dage tidligere, end hun blev for bare 5 år siden. Vi får at vide, at fru Hansen er lægeligt færdigbehandlet. Men er fru Hansen rask, kan fru Hansen tage sin lille håndtaske, rejse og gå hjem til sin lejlighed i Ryesgade, et stenkast fra Fældeparken og Rigshospitalet. Det kan hun jo ikke. Hun skal køres hjem, liggende. Hun har fortsat brug for 24 timers sygepleje, og der bliver vi som kommune nødt til at lave vores egne små mini-hospitaler, så fru Hansen kan klares, eller så hun kan håndteres inden for vores kommunale verden. Jeg tror, der kan være mange gode skridt i at lægge noget af det ansvar, der er på hospitalerne, ud til kommunerne. Men det er rigtig, rigtig svært, når tingene bare glider. Når vi ser i kommunerne, at vi ikke får pengene med til så at yde den gode indsats, som fru Hansen har brug for. Jeg har set den i lafrende storme, jeg har elsket dens flammer i strid, og med den så jeg arbejdshænder forme verden om til en lysere tid.